sidder jeg her på mit kammer, borte fra tilværelsens jammer, og højt over samfundets strid, alt hvad jeg ejer af tid. Har romantik, og har er fred, har sgu en vær, der nervøs låser ned. Der bor en fattig pult og kammer sanger i mit bryst. Formatet er ikke opera, men hjertet bagved er dobra. Jeg hører ikke om stemsel og klik, jeg er som ørnen fri. Som fisk i luften, fugl i vandet, bjørnen i sit he. Jeg har mit eget pult og kammer her i nummer 9. Selv den avis jeg studerer, gælder til dels ikke mere. Men hvor nuancen er stor, siden oktober i fjor. Her diskuteres damernes trip, spalte på spalte, om bjerre og pep. Der bor en længsel efter bjerres damer i mit bryst. De taler til mine sanser, hvad rarte mig, hvad de danser. Jeg synes som mænd, de damer tripper rigtig sødt og net. Men lave noget nyt for bjerre, det er ikke let. Hør han få ryddet pult og kammeret for 7-8 spjæt. Vores socialdemokrater søger lidt legekammerater tværs over alle partier. Sikkende tilbud de giver. Bare en mand ikke er rød, er der ret op i regeringens skød. Der bor en længsel efter Christmas i Hans Nielsens bryst. Herr Christmas gør os en glæde, hvis Christmas ville slage. Og kan man vel forstå, han ikke hopper på den straks. Er rødt, er der kun det igen, er stavning kald i laks. Karl Max er gået på loftet og døbt om til far i Max.